Hej så sammen, velkommen til den her vlog. I dag skal jeg til København, fordi at jeg skal over interview min chef. Og så skal jeg interview Danielle fra OnePlus. Og hvorfor skal jeg det? Det er fordi jeg gerne vil med at skrive en opgave i skolen, som er en man kalder den SAP normalt, men nu hedder den en SOP. De har lavet lidt om på den, nu skal man fremlægge den frem for bare aflevere en skriftlig opgave. Man skal også aflevere en skriftlig opgave. Men jeg tænkte at så vlogge lidt fra min tur hen. Og når jeg er i gang med at skrive opgaven og mine tanker bag alt det der fisk der, fordi det her det er en opgave, man skal skrive i 3.G på alle gymnasier stort set. Af dem der var 3 år, jeg ved ikke om man skal på en HF, det ved ikke. Men STX, HX og HTX, de har den her opgave her. Og det er sådan en ret omfattende opgave, fordi den gælder for et helt A-fag. Hvor et A-fag det tæller for dobbelt så meget som et C-fag. Tænk lige at vlogge mit lille forløb her, og så må vi se hvad der bliver ud af det. Om det bliver en griner vlog eller whatever. Det er søndag aften nu, jeg skal aflevere på fredag. Jeg har kun skrevet redegørelsen. Man skal skrive en lille redegørelse, stor analyse og så en mindre diskussion. Dit interview er de ret væsentlige analysen, men det bliver godt. Og jeg skal gå med influencer marketing, så sjovt som det lyder, så kan jeg bruge mig selv som ekspert. Sygt smart. Ja, nej, det kan jeg nok ikke. Men i hvert fald, så skriver jeg om det, og det er egentlig meget fedt, fordi jeg har valgt de to fag, der hedder kommunikation og ITA. Fordi at jeg har kommunikation og ITA som linjefag, og så har jeg erhvervsøkonomi C, som jeg så har valgt til. Man skulle vælge et A-fag, og så skulle man vælge et linjefag, og så vælger jeg så begge i et fag. Så jeg havde frit valg på alle hylder med det næste. Og så tænker jeg influencer marketing, det spiller ret godt med en anden, fordi influencer, det er noget med kommunikation, og marketing, det er noget med erhvervsøkonomi. Så yes, vi må se, hvordan opgaven bliver. Og jeg skal skrive igennem den uge her. Jeg skal skrive 15-20 sider i alt, og jeg er oppe på 6 sider lige nu, men det er for meget i forhold til redegørelsen. Der skal skrives igennem, men jeg skal over til København. Så skal jeg over til Fæv, sove der, og så skal jeg i morgen tidlig ud til Gonzo, og så få skrevet lidt på opgaven, og så interview Martin kl. 13. Det bliver dope. Følg med. Så er P-huset under lufthavnen, og selvfølgelig hvis du holder i Københavns lufthavn, så har du rigtig mange penge, fordi i Aalborg er det gratis, og det er top notch, men har du rigtig mange penge, så kan du godt holde her. Og Tesla, Porsche, en svensk Model X, hvad er der mere? Jeg tror, at der holder en. Holy shit, der skider jeg sgu lige i bukserne. Fuck, er det for en? Discovery. Og den er hjernedød store Land Rover. Lord. Så er jeg kommet hjem til Phoebe, Mr. Hotel Room Service. Jeg kan godt se, hvordan du bor her. Jeg var sådan både med en D-pose. Du har været i byen, ja. Har du haft en god bytur? Nej, sindssygt byen. Jeg har været i byen i går og i forgårs med dig. Jeg var også i byen i går og i forgårs. Eller jeg var i byen i går, ja. Julefrokost. Julefrokost. Det er ikke byen. Jeg kan putte. Hvor fanden skal jeg sove hen? Og jeg kan se, der er sådan en lille gap. Der er et lille gap der. Der er en lille gap her. Men du er ikke så høj, Jack, så du kan sove med håndklæderne, hvis det er. På hovedet. Og så den her mave. Oh, street ammo. Spons. Hashtag reklam. Fæv. Kan du lige bestille menu på Mac'en? Du skal bede om 4 cheeseburger og 7 chili cheese tops. 7 poser med 7 i, tak. Og så skal jeg have, kan jeg få chops i boks? Og så skal jeg have 4 Pepsi Max. Og du kan sikkert få Pepsi Max på McDonald's. Pepsi Max, nej. Okay, cool. Så skal jeg fra P. En fra P. Alright, det er mandag nu, og jeg skal over til Gonzo. Så har jeg lige været op ved det nye Gonzo-kontor, og Martin her, han har sgu lige overbevist mig om, at min opgave der var lidt lort til at starte med. Så det kan være, jeg er nødt til at ændre hele strukturen i dag. Men så er der det. Men han har lige givet mig nogle rigtig gode tal, så dem skal jeg måske bruge i opgaven. Men det må jeg lige finde ud af. Jeg skal stadig over og interviewe Daniel senere dog. Men nu skal vi ind og have businessfokus på AK-huset. Giver du? Jeg giver. Øj, fornemt. Reklame for Gonzo. Ja, det er Francis Jax her, som sidder og redigerer videoen. Og jeg har selvfølgelig optaget nogle clips inde på kontoret, hvor jeg sidder og forklarer lidt om, hvad jeg har siddet og skrevet i opgaven. Men jeg var så smart og så optaget et sted, hvor der var en masse classified information. Så det kunne jeg ikke lige tage med. Og derfor så er det lidt mærkeligt, at der mangler en del. Men jeg havde lige haft et interview med Martin der. Jeg havde skrevet i cirka 1,5-2 siders analysedel. Den endte jeg faktisk med at skrotte til sidst. Den var ikke helt relevant, men hellere skrive mere end for lidt. Og så kunne slette noget af det meget bagefter. Men ja, videoen fortsætter. Okay, jeg har sikkert skrevet det, hvad der svarer til 2 sider nu her. Jeg har også rettet lidt i min redegørelse. Nu skal jeg ind til Danielle, snakke lidt med hende, og så ser jeg, om jeg kan bruge noget der i opgaven. Og så i morgen skal jeg egentlig tilbage hertil, sidde og skrive på opgaven, tror jeg. Så jeg skal hjem tirsdag, og så bare sidde og skrive der. Og det er fandme... Det er fint nok, fordi det er nogle ting, man interesserer sig for. Men det er også bare det der med, at man er lidt nervøs for, at man nu får det hele med, og man også sådan sidder og skriver noget relevant i forhold til opgaven. Fordi man skal skrive 25 sider, der skal også... Der bliver nødt til at være et eller andet, som ikke bare er sådan 100% faktum på fakta. Eller jo, det skal selvfølgelig også være rigtigt, men det skal ikke være sådan noget, der bare sådan kun relevant. Der skal også være noget, der sådan bygger lidt til det, hvis I forstår.
Fuck, det er smart, mand. Så det bare lavet sådan en lille mobilholder. Jeg skal cykle nu. Der er cirka 14 km, står der. Er der 4 km? Nej, 14 minutter og 4 km. Jeg skal cykle sæt, men det går nok. Det bliver hyggeligt. Hvad skal du have nu? Hjem til Fæv. Du skal have bøf. Du skylder mig stadig en middag. Nej, jeg sagde, hvis du fik 500 mennesker med til vores kino-event, så gav jeg en match. Hvor mange fordi vi aftalte det før det. Jo, det er ikke. Vi snakkede bare om det. Jeg sagde, at så kunne jeg finde ud af det, hvis det var. Men du skylder mig stadig en middag så. Ja, ja. Men det kunne ikke være på match. Hvorfor ikke match? Spise. Match, det smager sgu da godt. Jeg har ikke faktisk aldrig været der på match, så, men min kammerat siger, det smager godt. Mener du det? Jeg skal på Bones i aften, fordi der er 1 for 2 rabat, hvis du, eller 2 for 1 rabat, hvis du har studiekort. 1 for 2. Og der er jo lige ligesom en influencer her. Der er lige en influencer her, der lige stadig går i skole. Så. Ja, men jeg kan godt invitere ud på Bones, hvis det er. Når jeg tager til Aalborg. Når vi tager til Aalborg til GGV, så inviterer jeg dig på Bones. Kom til GGV alle sammen. Daniel kan med, måske. Men vi har lige haft et interview, og det gik pisse godt. Gjorde det ikke det? Det gik fucking godt. Jo. Jo, som han. Du er født interviewer. Og Daniel, hun havde rigtig mange spørgsmål, hun godt vil selv svare på, hvad jeg ikke havde, så hun sørgede selvfølgelig selv for at spørge dem. Ja, men der om, når du glemte at spørge dem. Du glemte lige at spørge dem, det er ikke noget rigtigt. Jo, det kan det godt være. Okay, det er så rigeligt med content. Nå, man skal være grundigt. Tak for det. Tak. Præcis. Så er der date night med Fiver. På knogler. Jeg skal være Fiver. Oksemørbrød. Hvorfor skal jeg have det samme? Fordi der er studierabat. Du får den gratis. Så man får den billigste gratis, og hvis vi tager noget, der er dyrt. Så er der Pepsi Mouse. Så jeg er i gang med at træne jo, så jeg er nødt til at have to. Det er nogle små skåle det her, men man tager lige hvad der er. Vi starter ud med salatbaren. Kæft, det er luksusmåltid, hva'? Kæft, det er bare konge. Det er ikke normalt mørbrød, det der. Oksemørbrød. Svinemørbrød er bedre. Skal jeg forsikring med? Man skal have forsikring med. Skal jeg forsikring med? Du sælger mig et fladskærms-tv. Kan jeg godt. Skal jeg forsikring med? Skal jeg serviceaftale? Skal vi kalibrere det? Kalibrering. Skal vi lige gå ind og sætte farveprofil? Så er der mulen med. Fordi de skal også en protein bare ud. Så bruger det som mysli. Totalt genialt. Sup gamers. Ind i mødelokalet ved siden af, der sidder en gut fra Google af. Google, jeg ved ikke, om det er Google Danmark. Han snakker engelsk. Men jeg forklarer ham lige omkring, eller jeg gav ham først hånden, fordi det var blandt andet ham, som der var med til at genåbne min second channel, fordi den blev lukket ned i januar måned. Nej, februar måned var det. Tidligere det her år. Så kæmpe chef, der lige fik åbnet den igen. Men jeg er stadig i gang med at skrive opgave. Jeg har også fået noget frokost en gang. Og jeg er faktisk godt i gang. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg forklarede, hvad det var, jeg skrev om. Fordi jeg har jo lidt ændret diskurs, hvad jeg har forklaret det. Men nu forklarer jeg lige igen. Jeg har valgt altså at skrive om Gunso Media og deres... eller Gunso Agency nu. Men deres kampagne med Socialdemokratiet. Fordi at jeg fandt ud af, at jeg skulle have noget empirisk undersøgelse. Det er sådan noget med data og analyse eller sådan noget data og alle mulige tal, som man skal trække ud forskellige steder fra. Det er den her kampagne lidt bedre til, fordi der har jeg fået nogle tal, da de hjælpe, var jeg ude indtil vi går, men det kunne jeg ikke rigtig få nogle tal ud af, hvilket er så forståeligt nok. Men jeg har nogle tal her, som jeg kan bruge, så jeg tænker næsten at gå med den der kampagne i stedet for, og så bruge noget af det, som Daniel sagde i går, til at bruge i diskussionen eller til at bruge i analysen. Jeg er godt på vej, jeg har skrevet halvanden side i dag, tror jeg, så jeg er på 3300 ord. Ja. Det er, jeg skal skrive 24, en side, det er 2400 tegn med mellemrum. Så jeg er cirka op på 8-9 sider. Ja, jo, det er perfekt. Og selve analysedelen, den må jo så være 4 sider indtil videre. Jeg føler mig ikke for presset lige nu. Jeg skal lige skrive i hvert fald 1 side med i dag, og så kan jeg nok call det good for today. Kan jeg faktisk bare sidde og skrive igennem, og jeg er næsten oppe på 4 sider i dag. Så det vil sige, at min analyse ligger på 5-6 sider lige nu, og jeg skal bare skrive på den i morgen også. Og så tænker jeg, at jeg skriver en del der. Og så er jeg i gang med at skrive. Jeg har jo allerede forklaret lidt om, jeg har fundet en empirisk undersøgelse til den case, jeg har valgt. Og så skal jeg også have noget med en eller anden Michael Porters 3. generitiske strategier. Og det er masser af gang, jeg skal om nu, i forhold til, hvordan det ligesom kobler sammen med Socialdemokratiet. Så, det er super duper. Så er vi på vej hjem mod Aalborg. Det er en eller anden time på en flyvholdelse, så jeg må synes, at det er events. Men, så skal vi hjem. Så er det tirsdag nu jo. Så er jeg onsdag til at skrive, torsdag til at skrive, og så meget lidt af fredag til at skrive. Så nu må vi se, om jeg bare skal skrive igennem hele natten til torsdag. Men ja, som sagt, jeg er rimelig godt på vej. Klokken er sådan 9. Jeg burde nok stå op og skrive opgave. Men en time er både godt nok i noget. Okay gamer, jeg har lige fået en bid morgenmad, været i bad, uden en peber noget. Så, jeg er godt i gang nu, og som I kan se her, jeg har lige smidt ned på litteraturlisten, og så har jeg også lige ændret noget op i min
min redegørelse mere på 2700 tegn, og, eller 27.000 tegn, og med mellemrum. Så det vil sige, det er 11,5 side cirka, og det er jo så med det hele. Og jeg skal maks. Have 20 sider. Okay, klokken er cirka 13.42 nu. Og jeg har egentlig ikke styr på, mig jeg så har skrevet, men jeg slettede et kæmpe afsnit, jeg har skrevet i starten af analysen, fordi jeg tænkte, det ikke var relevant. Det var sådan, hvor jeg så havde skrevet om ham, jeg interviewede Martin der. Jeg sådan skrev nærmest en biografi om ham, fordi jeg interviewede ham, og så fortalte han lidt om, hvad han har lavet, og hvordan han fik interesse for influencer marketing og sådan noget der. Men det følte jeg rigtig, det var relevant, så det sletter jeg, og nu er jeg kommet rigtig godt i gang med en dobbeltanalyse, hvilket jeg er sådan lidt bange for. Men jeg har brugt en model, som vi har i grundbogen i vores fag. Så har jeg så sat den i, ligesom sammenlignet den med kampagnen her, og så hvordan de forskellige elementer, I kan prøve at se den her. Så hvordan ligesom forskellige for eksempel informationsproblemer afsender målgruppe og sådan noget, og hvordan det ligesom er bebrugt i kampagnen, og hvilken sammenhæng, og hvad det har betydning. Så det er sådan noget mega 12-tal stof, det her. Føler lidt. Jeg synes faktisk, det er meget godt. Okay, jeg har siddet og skrevet en konklusion og en diskussion nu. Så jeg er faktisk op på de ord, jeg skal for at have over 15 sider. Så det er lækkert, og jeg tror lige, jeg skal skrive lidt konklusion færdigt nu her. Jeg skal lige rette det, som mine forældre har nemlig læst min opgave igennem i går. Og så de sidder og rette lidt i sådan noget, bare sådan noget, kan man sige, formuleringer og stavefejl og sådan noget, som jeg ikke lige selv har rettet. Så nu skal jeg lige rette. Og så skal jeg lige have skrevet et resume, opdateret min indholdsfortegnelse og skrevet lidt indledning og noget forside. Og så er jeg egentlig færdig. Det er fucking lækkert, man. Jeg nåede det. Nogenlunde. Det er først i morgen, skal det være. Så god tid. Okay, guys. Klokken er cirka 1:30 nu. Jeg bliver syg af al den opgaveskunding. Men i hvert fald, jeg har forskrevet. Jeg kommer op på over 17,5 side. Og det vil sige, at jeg har nok sider til at kunne færdiggøre min opgave. Og jeg har skrevet indledning, jeg skal så med. Jeg har skrevet helt lort. Og nu skal det bare lige læse igennem med mine forældre. Og min storsøster, så kan man lige forrettet alt det sådan det grammatiske, hvis der ikke er noget, der giver mening der. Og så læser jeg den igennem i aften. Og så sender jeg den igennem i morgen, tænker jeg. Og så måske også læser den igennem i morgen eftermiddag. Inden jeg sender afsted. Så ja, jeg nåede det. Totalt, jeg tænkte bare, at jeg vil blokke min mental breakdown, men der er sgu ikke så meget mental breakdown igen. Jeg har ret god, jeg ved sgu ikke helt om, hvordan min mavefornemmelse er. Jeg synes, det er skrevet, det er sådan klogt nu. Så jeg tænker, det ligger til sådan 7-tal, i hvert fald. Hvis det er mere end det, så klager jeg ikke. Men 7, det sigter vi efter. Hvis det er 4, så er jeg nok sådan lidt meh. Men jeg er det hele med, og der er sgu ikke noget der, tror jeg. Udover min diskussion, den er måske lidt tynd, men I don't know, man. We'll find out. Okay, dope. Jeg sidder meget i stedet lige nu. Det er ikke SOP, det her. Eller SOP, hvad fanden hedder det. Men det er fordi, at jeg har ikke haft mere strøm på min kamera, og jeg har en lader her i bilen, som jeg slutter til mit sådan en AC-adapter her, whatever, hvad fanden det hedder. Men i hvert fald, jeg havde ikke mere strøm på mit kamera, og jeg havde ikke nogen lader inde i huset, men jeg har en laderkabel her, så nu har jeg en lader inde i huset. Så, men jeg er lige ved at træne, det er super lækkert. Så kommer man lige, har man lige frisk hoved og sådan noget shit der. Og så skal jeg optage en træningsserie, som I får at se på et tidspunkt, som jeg ikke kan fortælle om så meget om endnu. Men det bliver spændende, det skal I glæde til, holy shit. Og der er gode resultater allerede, men ja, hvordan det er foregået, og hvordan det er så videre, det kan I se på et andet tidspunkt. Men i hvert fald, det er ikke et footy-vægt-tab, roligt nu. Ej. Jeg elsker. Footy, I love you. Det her er dit hjert, eller det er i hvert fald halvdelen af det, så jeg håber, at du laver den anden halvdel. Men i hvert fald, så har jeg lige været at træne, og jeg skal ind og rette min SOP nu. Skal jeg ind til gaden nu, eller efter det, håber jeg, hvis jeg kan nå det. Og så være sammen med nogle kammerater der, fordi at, der er nogen, der skal fejre, at de er færdige med at skrive. Så tænker jeg lige at joine dem. Men jeg skal ikke drikke, fordi jeg skal til julefrokost i morgen. Der skal heller ikke drikke, fordi jeg er ret seriøs med min træning. Udover det selvfølgelig ligner på, hvorfor har jeg lagt en bilnøgle? Er den stadig i bilen? Udover det ligner selvfølgelig på Instagram, at jeg hele tiden er i byen. Og det er jeg måske også, men det er fordi jeg er ædru i byen. Fordi vi kunne godt have det sjovt, når man er ædru i byen. Men jeg kan ikke have det sjovt, når jeg ikke kan finde min nøgle. Så er jeg blevet færdig med at skrive opgave. Jeg har ikke afleveret den nu, men jeg skal lige læse den igennem, fordi jeg skal lige have noget morgenmad først, fordi klokken er sådan lidt tidlig i morgen. Så skal jeg have noget morgenmad, og så skal jeg læse den igennem efter, fordi så er jeg lidt klar i hovedet, fordi så har jeg fundet mad. Og så, hvis den er god, så skal den afleveres. Hvis den er god, den skal afleveres, hvis den ikke er. Så skriver du ny. Og jeg var lige tæt på, fordi jeg troede, at resuméet det talte med i anslag. Så jeg skulle lige rette noget, og så var jeg på 47.995 anslag. Så du har 5 anslag under i forhold til, hvad jeg må have. Han er dygtig. Ja. Og så har jeg lige læst opgaven igennem, og jeg synes egentlig, at den var freaking mega god. Jeg havde faktisk aldrig læst den sådan sammenhængende igennem, men den giver faktisk mening. Det er flot total. Ja, tog lidt total. Altså alt over 0-2, det er spildt læsning. Så nu skal jeg logge ind. Gå til prøven. Den slutter om 2 timer. Ekstra materiale har jeg ikke noget af. Bekræftet herved min underskrift, at opgavebesvarelsen er udarbejdet af mig. Jeg har ikke anvendt tidligere bedømte arbejde uden henvisning hertil, og opgavebesvarelsen er udfærdiget uden anvendelse af uretmæssig hjælp og uden brug af hjælpemidler. Det kan være tilladt under prøven. Ja. Aflever. Jeg vil aflevere besvarelsen. Udfør. Wey! Så er vi fucking done, man. Aldrig mere SOP.
Suck my big fat nuts. Alright, jeg har afleveret all the good. Og ja, det der med det, jeg får ikke karakter for selve den skriftlige, eller det gør jeg jo. Men den har jeg afleveret nu, og det er den 20. december dag, som er den sidste dag, hvor vi kan aflevere. I januar måned, slut januar, der skal jeg op til en mundtlig eksamen, fordi tidligere så har man skrevet en SRP. Nu hedder den SOP. SRP, dem kunne man bare aflevere, og så var det det. Og der, det gjorde, at mange de bare købte opgaven, og så afleverede den. Fordi man skulle ligesom ikke sådan stå og forsvare den. Det skal man nu, og det ser jeg ikke som noget problem, fordi jeg har jo stået og skrevet hele opgaven. Der var nogle små formuleringer, som vi lige sådan har lidt ændret på, men dem har vi ændret sammen. Så det burde ikke være noget problem. Hele opgaven har jeg jo skrevet selv og undersøgt indholdet og sådan noget shit der. Så det burde ikke blive noget problem. Og det er så i 1. januar, så hvad jeg får karakter for den, det ved jeg ikke nu. Men jeg har en ret god mavefornemmelse, jeg synes, jeg er kommet godt igennem en masse ting, og jeg synes, jeg er gået ret meget i dybden. Så det er jo vanvittigt lækkert, og det er faktisk blevet bedre, end hvad jeg sådan havde forventet, hvad jeg kunne. Men det kunne jeg bare godt. Så ja, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med den her vlog her, og igen, hvis I gerne vil have en status på, hvor meget jeg fik i karakteren, så skal jeg nok sørge for lige at skrive det under videoen her, hvis det er noget, I er nysgerrig på. Det skulle være fint nok. Jeg synes, det er en fed opgave allerede, og jeg synes, den er god og i dybdegående, så jeg er faktisk rigtig godt tilfreds med den, så om jeg får 4 eller om jeg får 12, det kan sute mig. Det, jeg har skrevet, det er fandme fornuft. Så i hvert fald tager vi lige så med den her video her, og hvis I gerne vil se flere sådan nogle vlogs her, hvor jeg går igennem skoleopgaver, hvor jeg skal på skolen, whatever. Jeg har kun halvt år tilbage, så hvis jeg skal vlogge noget på skolen af, så er det med at, med at gøre det her snart. Men i hvert fald tager vi lige så med videoen. Jeg håber, vi ses i min næste. Peace out, boys and girls.